Jeppe, vi snakker om, at vi fik et lidt heldigt point i sidste uge. Hvad skal vi kalde det i dag? Hvis det sidste uge var heldigt, så var det uheldigt i dag. Vi ikke fik mere. Men det der med heldig fodbold, altså vi skal jo gøre det færdigt. Altså, jeg synes, at vi er det bedste hold. Vi har nogle udsving i dag, men set over hele kampen, så synes jeg, at vi presser dem og skaber det meste. Men vi får ikke scoret. Vi vil gerne have været foran. Det tror jeg er blevet en helt anden kamp. Får heldigvis trykket dem til sidst, og får scoret lidt for sent, synes jeg. Men alligevel ved at tage de tre point til sidst, så vi er da rigtig irriteret over, at vi ikke fik sejren. Ja, vi kom rigtig, rigtig godt ud, og som du siger, burde have også været foran meget, meget tidligt i kamp. Så er det som om, at vi går lidt i stå, da de scorer, eller hvordan oplever du? Ja, jeg tror, det ryster os en smule, at de scorer. Altså, vi har også fornemmelsen af, at vi har godt styr på den. Vi kommer rigtig godt ud. Får desværre ikke scoret. Det er det, man skal i sine gode perioder. Og så sker der tit til fodboldkamp, og så scorer de andre lidt ud af ingenting. Og derefter så skal vi finde os selv inden pausen. Der er vi faktisk lige ved at smide det hele over bordet. Og det må selvfølgelig ikke ske, at vi bliver rystet over et mål. Så skal vi også lige i gang i anden halvleg. Og der kunne vi jo godt have, være ærlige at sige, vi kunne have smidt kampen fuldstændig der. Men kommer godt tilbage, viser god moral og får det ene point. Det var altså oplevelsen i anden halvleg var god med, at vi så var en god moral inde på banen, og vi blev drevet frem af et fantastisk publikum. Og vi ville, der er ikke noget, vi hellere ville have gjort, end at have taget alle tre point. Og så ser jeg scoret ned i enden dernede der i overtiden. Det tror jeg, det havde stukket helt af det hele. Et point rykker ikke så meget i tabellen, men hvor meget kan man egentlig kigge på den tabellen, især med den nye struktur? Jamen altså, vi ved jo godt, at for at give os de selv de optimale betingelser for det her gruppespil, så skal vi have nogle flere point. Men når det er sagt, så er der ikke rigtig nogen, der ved, hvordan det kommer til at gå. Og med resultaterne i ligaen, så slår alle jo hinanden, og vi ved ikke, hvad der er op og ned. Så vi skal have så mange point som muligt, og vi skulle have haft 3 i dag, fordi så havde vi både hentet ind på AGF, men også på en masse andre hold. Men når det er sagt, så handler det om at skrabe alt, hvad vi kan til sammen til os. Og så må vi jo se, hvor vi står, og så vi kan gøre det færdigt på den ene eller anden måde. Der er ikke andet for, vi kan ikke rigtig kigge så langt frem. Det handler også om at få en succesoplevelse og en sejr, som jeg synes, vi både har brug for op i hovederne, men også burde have haft i dag.